Velkommen til Livets Træ. Vi skal lave en stilling i dag, der er inspireret af stillingen Ørnen, hvor vi så kun tager armene med i dag. Så det første du gør, det er, at du tager højre arm frem, lægger venstre arm henover, løfter armene op her. Lad den øverste arms håndflade pege opad, så tommelfingeren peger ind mod dig selv. Læg den anden hånd ovenpå. Og når du så er her, så løfter du albuerne op til 90 grader. Og den nederste albue skal blive her. Håndfladen presser du stille og roligt nedad, så du mærker, at der sker noget på bagsiden af ryggen. Normalt, når vi laver denne her stilling, så det der sker, det er, at stolerne de bliver op, og det er svært at få dem nedad. Så i stedet for, ved at presse håndfladen nedad på denne her måde, kan man mærke, at der sker noget på bagsiden af ryggen. Hold stillingen her et øjeblik, og gør sig klar til at lave den på den anden side. En rigtig fantastisk stilling til at løsne spændinger mellem skulderbladet, til at bløde op på bagsiden af hjertet. Så det var øvelsen i det her måneds nyhedsbrev. Jeg håber, du kunne bruge den, og glædelig jul. Namaste.